En sang, hvor du ikke filmer? Nej. Hvad? Det er ikke så godt. Det er en af de sange. Jeg siger bare, at han ikke filmer. Okay, jeg tror... Jeg filmer, hvis jeg går ud til den her et hug. Så. Altså næste. Du filmer. Næste. Next. Han filmede jo med det her. Den er fin. Ja, det er virkelig fin. Ja, nej. 2, 3, 4, Altså, den handler om, at er sikker. Altså, lige meget man lyver, nej, det er sikker. Det hele skulle have en nogen ud af. I know. Giv det mere, så du er så dejlig. Tue Vester, hvad er der sket med ham? Som smiler. Han kan lide at smile. Stolpe. Men Olli, Så er der, vi tager den her stemme. Den går lige. Olli, det kommer vi også. Olli kan være en Du skal slå mere ned også. Slå mere ned på den. Ja, du så. Men jeg siger, hvem fik min siger? En 4. Kan den ikke? 5'er. Det er godt, at